Hvad så alle sammen, velkommen. Hvad så YouTube, velkommen til den her video. I dag, der har jeg ham her med igen. Jeg har nok set det på de andre videoer. Men det er fordi, at Når vi var på kirkegården, vi har lige været på kirkegården, så vi også sådan en mand. så sådan en mand inde i en busk eller fra et eller andet. Ja, en eller anden busk og sådan noget. Så creepy. Ja, det var fucking creepy, fordi jeg tror, jeg så en lille sopgård, men Ja. ikke meget. En lille sopgård. Så for det er noget også YouTuber jo. Ja. Nå, jeg nikker topgård her. Nå. Der ligger noget i beskrivelsen til den nikker topgård. Nå. Men det her, det er jo vlog hashtag 3. Vi har ikke engang sagt, hvad vi skal lave i dag. Ja. Nå, i dag vil vi bare gå, 1 minut. vi vil bare gå rundt. Og vi vil bare gå lidt rundt. Ja. Bare gå rundt og udforske verdenen. Så vil vi gå rundt og filme lidt af vores dag, sådan hvad vi laver og sådan noget. Ja. Men en eller anden dag, hvor vi skal have en sovehus, så kan vi lave en film. Så kan vi lave nogle videoer og sådan noget. Der kommer sikkert også noget gameplay eller sådan noget. Så kan vi lave sådan en video, hvor hvor I ser hele vores dag, hvad vi laver på en dag. Ja. Måske eller et eller andet. Ja. Og så sidder vi også og spiller lidt Kahoot eller sådan noget. Ja. Computer eller sådan noget. Ja. Har du en skolecomputer? Ja. Nej. Det har jeg også. Ja. Vi går i samme skole, som vi hørte i første vlog. Nej, jeg har skiftet. Jeg skiftede i sidste uge. Gjorde du? Ja. På samme år. Okay. Ja. Den ligger på Indlandsvej. Om 329. Men YouTube, vi vil filme tilbage, når vi har fundet på noget at lave. Vi ses YouTube. Og YouTube. Vi har ikke rigtig fundet på noget at lave endnu, men... Kan du hoppe herfra? Derfra, nu skal jeg bare have til løb. Og jeg prøver lige at hoppe derfra over. Ja. Så. Er I klar? Nej. 3, 2, 1, nu. Nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Hvad med så med der? Herfra. Ja. Sådan, det er nemt. Du gjorde det? Fail. Men her kan jeg godt, tror jeg. Sådan derovre. Kan du? Og det kan jeg ikke. Det kan du fandme ikke. Men her kan jeg godt. Nå, men YouTube, det her, det var bare en lille hurtig vlog. Det bliver bare sådan en lille hyggevlog. Og en lille. Og jeg vil ikke kaste. Over i den lejlighed, derovre, der bor mig. Ja. Og derovre, der bor Thijs her. Og han får en YouTube-kanal snart. Så når han har fået den, så lægger jeg lige et link på den her video. Lidt i skrivelsen. Da jeg får den, så kan vi nok lave hans video, hvor jeg ser, hvor den hedder, eller hvad den hedder. Ja. Og så kommer han til at følge med på vores. Ja. Og så abonnerer vi til hinanden, og så... Ja. Så kan vi lave YouTube der. Og jeg tror hvis vi... Og jeg tror også efterår, så laver vi sådan en efterårsferie, hvor vi sådan sammen meget i efterårsferien. Ja. Og så... Og til nytår, så kommer vi også til at lave nogle par videoer, hvor vi viser vores karikater og sådan noget. Ja. Så. Og YouTube, måske på min kanal, så laver vi måske også en roomtur på min kanal. Ja, sådan hjemme hos mig eller dig. Ja. Sådan hos begge dele går vi hjemme i room, og så måske når det bliver lidt mørkere på en eller anden dag, så kan man måske gå på et forladt hus. Men først skal vi lige have 100.000 likes. Nej, 100.000, når du er fuldstændig Nej, 1000 likes, sådan der. 1000 likes, som vi har. 100. Ja. Nej, 10 likes. 10 likes skal vi gøre, så for jeg går på en forladt Ja, 10 likes. skole eller bare et eller andet. Jeg var et eller andet forladt.
Måske, fordi der er en Bare kirke, sig like. der er en kirke lige derovre et eller andet sted. Ja, og den er for Lige let. derovre. Ja, og den er pisse. Så hvis jeg engang går derover bare en eller anden dag, sådan, når Ja. jeg kan over 10 likes. Ja, når jeg får 10 likes, så går vi derover eller sådan noget andre steder. Ja. Og det er lige meget, om det er på den anden video eller på den her video. Ja. Fordi bare vi får 10 likes på en af videoerne. Ja. Så, bare lige meget hvad for en video, så skal vi bare have 10 likes. Og YouTube, jeg har lavet 2 videoer, hvor jeg taler om sommerferien. Det har været verdens værste sommerferie ever. Og hvad er det? Det er bare nogle mørke papirer. Han skal lige prøve at få herfra. Ja. Det gik fandme dårligt. Ja. Og kom. Vi kan videre på vores side. Ja, vi går videre. Og YouTube, vi kommer til at stoppe den, så når den er på 1% eller noget, så kommer vi til at stoppe den, eller 2%, så det ikke bare er sådan en fail. Dames will sgu to be a gangster. YouTube, jeg kommer til at stoppe. Men YouTube, ja, lad os se. 2 sekunder YouTube, jeg vil lige kende over. YouTube, jeg tænkte at stoppe, fordi så kommer vi lige til at lave den. Ja, vi skal lige se, hvor mange likes vi har fået på vores videoer. Ja, ja. Og så kommer vi også til at rulle videoen af. Fordi på jeres, sådan, på den der video, vi lige har lavet for, tror jeg, 5-10 sekunder siden, der kan man se, at vi siger, når vi har fået 10 likes, så går over den for let større. Og skriv noget på beskrivelsen, hvad vi skal gå hen om et hus, eller om det er et lejlighed. Skriv ned i kommentaren, hvad for et forladt sted vi skal gå hen. Vi vil gerne lige vide, hvad. Fordi... Ja, så bare skriv noget i kommentaren. Ja. Men YouTube, vi ses. YouTube.